sammen til nogle videoer her på fodboldkort. I dag der skal vi lave markspiller mod målmand. Starter Niklas på målet, kan I se. Så ja. Vi får 5 skud hver, og så bytter vi rundt, så Niklas skal sparke på mig. Det er godt taget, det der. Og Niklas han reddede så alle boldene, tror jeg, bortset fra en. Jeg har scoret, ja, men ja. Hej, nu er vi byttet rundt, han er lige der. Anden challenge, og det er crossbar challenge. Ja. Vi skal ramme overliggeren. Ja, man skal gøre det 3 gange. Ja. Og den, der først gør det, har vundet. Ja, man får 3 skud. Og så, hvad det der, ja. Nu slår vi lige stensaks om, hvem der, hvad det der starter. Stensaks papir. Nå, hvad er det, det er for nu? Det er for det. Oh my god, det er jo Vestegnen, det her, det er ikke. Kom nu. Ja. Stensaks papir. Hvad sagde du ikke? Okay, det er ude nu. Det er ude nu, Fina. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Ja! Yeah. Hvem starter? Du starter. Starter jeg? Ja. Okay, Fina. Okay, nu skal jeg bare prøve at se, om jeg kan ramme overliggeren. Go! Det var tæt på. Jeg ramte så ikke nogen af mine skud, så Niklas han skal bare ramme en for at vinde. Det er ikke så godt. Okay, Niklas han skal ramme en for at vinde, så vi håber ikke, han rammer nogen. Please. Du skal ikke sætte, når vi krydser. Du skal ramme overlæggeren, ikke? Ja, tak. Han ramte ikke nogen. Og ja, nu skal Elia prøve igen. Og vi krydser fingre for, at han ikke rammer nogen. Go. Nej! Jeg kan ikke finde ud af at ramme. Yes, kom. Nej, jeg kan ikke finde ud af at ramme. Nu skal jeg ramme på alle 3, hvis jeg skal vinde. Ja, tak. Kom nu! Nu skal Niklas ramme alle sine 3 skud, hvis han skal vinde over mig. Kan jeg ikke vinde? Men det er stadig sjovt at prøve. Ikke til noget crossbar. Jeg er en målmand, jeg er fucking ikke angriber. Og der vandt jeg så. Yes, mand. Kom nu. Nu er vi kommet til tredje sidste challenge. Nu skal vi lave en call-out penalty. Ja, og hvis jeg vinder, så bliver det en 2-1 til bedre end en 3-0 også, selvfølgelig. Så. Ja, han kan ikke nå at vinde heldigvis for mig, ikke? Det er ham, der skal ind på mål, så ja, jeg starter med at kogle til... Jeg ved det ikke. Og jeg siger... venstre oppe for mig. Ja tak. Kom så jeg scorede, som I nok så. Så ja tak. Den var ikke inde. Var den inde? Nej, det var den ikke. Var den inde?
Vi har lige kigget på det. Den var desværre igen, så... Ja, den står stadig kun 1-0 til mig, så... Midten. Bare banker lige ind i midten. Så jeg scorede igen, og ja... jeg tager... Venstre ned. Var den i venstre? Var den i venstre? Han siger, at den var i midten, men ja, fint nok. Skriv lige ned i kommentarfeltet og sig om I synes, den var i midten, så. Ja, jeg prøver nærmest ikke engang at vidste det. Han står allerede over. Højre nede. Piss, mand. Okay, jeg scorede 2. Så ja, desværre. Ja, nu er Elliot så gået på mål, som I kan se der. Og nu er det min tur til at sparke. Så vi bare håber, at jeg scorer mere end 2. Og jeg sparker højere ned. Ja! Ja! Ja, tak! Han siger så, at den ikke sad i midten, og selvom jeg synes, at den sad nogenlunde det samme sted, som min bare over i den anden side, selvfølgelig. What the fuck? Ja! Yeah! Men også lige skriv det ned i kommentarfeltet, om I synes, den også var inde, så. Men han får den. Det. Jeg caller så højere oppe. Elliot, det må vi godt nok sige. Kom igen. Han var vildt god på den der. Og det er virkelig synd. Jeg caller så. Venstre ned. Nej. Godt taget, Elliot. Jeg caller så. Venstre oppe. Nu er der jo så kun midten tilbage, og han må godt høre det, fordi der kun er midten tilbage, så det er så nemt. Nej! Den blev desværre lige. Men ja, jeg vandt 2,5. Ja. jeg har skrevet lige ned i kommentarfeltet om... mig og Niklas' mål var inden, eller om det var ikke var rigtigt, så... Undskyld for det der lige før, vi kunne ikke stoppe den. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, om de der 2 mål, de var inde. Men ja, håber I så videoen og nød den. Ja, hej!